Det er løften fra hinanden. Ikke? Kom ned mellem to ribben. Sådan. Kan I se mine fingre? Sådan. Og en rigtig god idé igen. Husk, Josef klistrer til folk. Ikke? Okay? Ind og klistre til ribben. Klistre til patienten. Kom ind og blokér bækkenet her, så I har lidt afsæt herfra. Ikke? Så der. Jeg kommer ned. Selvfølgelig bliver jeg patient om lov. Det gør jeg aldrig, men det skal man gøre. Ja. Her. Jeg er ikke særlig pædagogisk. Eller der var det vi patienter var træt af dybt. Så går I med i bevægelse og pust ud. Når patienten trækker vejret, så bevæger ribben sig sådan her. I kender sandsynligvis alt sammen det der med buckets, altså spænden og hvad vi er i på forplejningsmodeller. Men vi følger med her. Træk vejret ud. Hold. Når patienten puster ud, holder I imod. Fordi det der skal ske her, ribben skal ned, og de får ikke lov til det. Jeg tror, at spasmen mellem ribben slipper. Altså musklerne. Så det er bare et gæt. Jeg ved ikke, hvad der sker, men jeg ved bare, det virker. Og hvad er det? Og forstå. Sådan. Ind altså. Alt hvad du kan. Hold det ind. Jeg plejer at sige, at de skal holde det ind til det 5-6 og puste langsomt ud. Det giver lidt tid. Ja? Det giver lidt tid for musklerne at slippe. Folk som har kramper i det område. Pokerspillere. Ja? De sidder der i mange timer bag gamle spillere og spørgsmål. Så der er meget pres taxachauffør. Der er mange mennesker, der har problemer i ribben. Spasm. Sådan. Okay? Og derefter kan I vigtigst stemme op efter. Allerede det løser. Jeg ved det ikke. Man kan ikke mærke forskel måske, men jeg kan godt mærke forskel her. Det er lidt løser her i det område. Her